Duo Ue, far til smuk kvinde i verden. Standarden for smuk kvinde sat af Duo Ue. Der er 33 betingelser i standarden for smuk kvinde. En kvinde, der opfylder alle betingelser, er en smuk kvinde. 1. Højden er mellem 1,64 meter og 1,70 meter. 2. Vægten er mellem 50 kg og 60 kg. 3. Bryststørrelse er mellem C og E. 4. Vinklen mellem øret og ansigtet er mellem 170 grader og 175 grader. 5. Vinklen mellem de to sider af hagen er mellem 100 grader og 115 grader. 6. På ansigtet, størrelsen af muldvarpen er mellem 0 mm og 0,5 mm. 7. Bredden af øjet er mellem 1 cm og 1,1 cm. 8. Der er ingen konkav linje over 3 mm i den øvre ende af øjet. 9. Afstanden fra den øvre ende af øjet til øjenbrynene er mellem 1 mm og 2 mm større end bredden af øjet. 10. Øjenbrynene hældningen opad mellem 5 grader og 10 grader. 11. Afstanden mellem to øjne er mellem 3 mm og 6 mm større end længden af et øje. 12. Bredden af næsen er mellem 3 mm og 6 mm større end længden af et øje. 13. Bredden af munden er mellem 0 mm og 5 mm mindre end afstanden mellem de to iriser. 14. Tykkelsen af underlæben er mellem 0 mm og 1 mm større end bredden af øjet. 15. Overlæben er mellem 1 mm og 3 mm tyndere end underlæben. 16. Den lodrette afstand mellem den nedre ende af næsen og den øvre ende af overlæben er mellem 1 mm og 2 mm større end tykkelsen af underlæben. 17. Afstanden fra den nedre ende af underlæben til den nedre ende af hagen er mellem 2 mm og 5 mm mindre end afstanden fra den nedre ende af underlæben til den nedre ende af næsen. 18. Den lodrette afstand mellem den nedre ende af øjet og den nedre ende af næsen er mellem 0 mm og 5 mm mindre end den lodrette afstand mellem den øvre ende af overlæben og den nedre ende af hagen. 19. Den lodrette afstand mellem den øvre ende af hårgrænsen og den øvre ende af øjenbrynene er mellem 0 mm og 5 mm mindre end den lodrette afstand mellem den øvre ende af øjet og den nedre ende af næsen. 20. Panden hældningen bagud mellem 15 grader og 20 grader. 21. Øjet er mellem 6 mm og 1,2 cm bag panden. 22. Skæringspunktet mellem den vandrette linje i den øvre ende af øjet og næsen er mellem 0 mm og 2 mm bag panden. 23. Skæringspunktet mellem den vandrette linje i den nedre ende af øjet og næsen er mellem 2 mm og 4 mm foran panden. 24. Hagen stikker fremad mellem 1 mm og 2 mm. 25. Hagen er mellem 0 mm og 2 mm bag panden. 26. Underlæben er mellem 4 mm og 6 mm foran hagen. 27. Overlæben er mellem 2 mm og 4 mm foran underlæben. 28. Munden hældningen fremad mellem 10 grader og 15 grader. 29. Vinklen mellem næsen og munden er mellem 90 grader og 95 grader. 30. Næsen er mellem 1,3 cm og 1,6 cm foran munden. 31. Når du griner, den udsatte del har ingen tandkød over den øvre ende af tanden. 32. Når du griner, afstanden mellem de udsatte tænder er mellem 0 mm og 0,5 mm. 33. Når du griner, de udsatte tænder er arrangeret pænt.